Så lige en opdatering, der er lige blevet ordnet græs. Og en lille smule hæk. Mangler stadig det der stykke. Og de andre. Der er sket en masse herinde. Vi har fået lofter op, og vi har fået malet, og vi har fået lister op. Og en smule møbler ind indtil videre. Det der, det er blevet slivet, sådan at vi bare skal male det. Vi har fået en fin lille hylde her. Solbænk. Et eller andet. Ja. Så det. Der kan jeg også. Det er nelliker, der kommer der. Det skal nok blive fint. Så har vi nogle blåbærbuske. Dem der. Og Grotsø. Med fine græshale ting. Og et sørgeligt æbletræ, der er ved at have tabt alle æbler nu. De har fået skurve alle sammen. Jeg mangler lige at få taget hele æggen rundt. Så har vi fået fjernet nogle ting. Og lagt nogle ting på plads. Og sådan noget. Ja. Roder stadig. Fordi det er mig. Jeg lever af at rode. Det er mit lod i livet. Det er at rode. Og så har vi lige nogle jordbær, der er halvt forvirret over varmen. Der kommer jordbær igen. De skal klippes ned, ligesom det der stykke der. Jeg er bare ikke kommet videre, fordi det hele det er kaos. Der er også lidt sjovsfase her. Der er nogle rødkål, der ikke bliver til noget. Her har vi haft nogle ærter. De er også lidt halvforvirret, kan jeg se. Der skal jeg egentlig have set, om der er nogle tørre ærter et eller andet rundt omkring, som jeg kan bruge til næste år. Lige nu kan jeg ikke se nogen, så det kan godt være, at vi har været for langsomme der. Så planen er, at vi skal have nogle bed her. Bygges op af sten. Gratis marksten, som vi nu kan finde rundt omkring. Det her, det var radiser. De er også sørgelige. Her har vi gulerødder. Skal vi se, hvad vi har af gulerødder her? Jeg kan se. Kan vi tage den her? Øj, den ser faktisk stor ud. Wow! Prøv lige at se den gulerod, mand! Hold da kæft, mand. Yes. Okay, den er fin. Hvad har vi ellers? Hold da op. Se om vi har andre. Og det her, det er den flugtsalat. Jeg ved sgu ikke helt. Jeg ved sgu ikke om de andre. Jeg tror de andre, de er... Jeg prøver den her, den ser tyk ud. Nej, se. En lille gulerod. Det kan da godt være, at vi skal have dem høstet inden frosten kommer.
Ja. 2 gulerødder. Hvor sagde den? Ja. Men altså, der er kaos. Der er kaos. Der er altid kaos. Vi fik slet ikke gang i drivhuset i år, fordi at vi har fokuseret på huset der. Der er også sket en masse i år. Her der skal der være bed til næste år. Jeg skal have fjernet dem der og så lagt noget ordentligt. Men det bliver ikke lige nu. Golden Delicious æbler, der er mini. Det skal jeg have opstammet på en eller anden måde. Men ja, det er sådan, det ser ud. Det er på afstand, der ser dem der æbler bare super ud, men altså, det er de ikke. Det er de ikke. Og så har vi... Der skal også noget bedeværk i. Og så har vi brændelle skov der. Og en ærteblomst. Og skal jeg prøve at se, om jeg kan gøre tricket. Som jeg plejer sammen med Ronja. Der bor nemlig en mus her. Se om den ligger og sover, eller hvad den gør. Den har været der. Hvis jeg ikke tager fejl, så flytter den lige. Herhen. Den bor der. Hygger sig. De der. Man kunne komme ind i stedet for det der rockwool der. Det er ikke noget, jeg har bestilt. Jeg skulle ligge der. Så må vi se. Det er sådan en kaos. Huset ser ud nu. Så. Men jeg håber det snart, der snart kommer ro på. At det bliver rigtig godt til næste år. Så. Og vores ven Egon, han skal have en 1000 kæmpe tak for at hjælpe med at sætte alt det her op. Hjælpe mig, fordi at jeg har også formået at skade min tommeltot. Så. Ja. Det skal nok blive fint. Det var det. Hej.